Nu er vi i gang med at gå op til den her kløft her, eller faktisk gå igennem kløften. Og det ser fuldstændig sindssygt ud. Vandet er så klart, du har bare lyst til at hoppe i, men det må vi åbenbart ikke. Men lad os nu se. Vores taxichauffør guide, han har lige fortalt os, at hvis vi var her i maj måned, så var det her 5 gange så højt med vandstanden. Okay gutter, jeg har lige været i det vand derhenne. Direkte på bjergene. Fucking koldt, vi snakker sådan 1-2 grader. Men her i 37 graders varme, der er det voldsomt lækkert lige at blive kølet af. Og det er fucking smukt. Ude. Hjerteløb. Vores kære ven, som går lige der, han har sagt, at for 2000 år siden, så var det her centrum. Altså det var et forretningssted for erhvervsdrivende. Og man kan sige, der er ikke så meget at se lige nu. Men som sagt, så er de ved at grave det ud. En gammel by. Turiststeder. Altså, det magter man bare minus. Det her til gengæld, det er ret fedt. Ret smukt. Og vi er jo voldsomt højt op lige nu. Så hvordan de magtede at gå herop og bo herop, det forstår jeg simpelthen ikke. der er ingen luft. Det er sindssygt. Det er penthouse view. De er jo gode til at vælge lokationer. Der er også bare ekstremt langt ned. Det er jo et vanvittigt view, det her. Det er ret vildt, man kan lave sådan noget der for 2000 år tilbage. Og så kære ven der, han kører også lige noget videomateriale til hans Insta homeboy. Men det er ret specielt at se, fordi det her det er jo ikke åbent lige nu. Og der går lang tid før det åbner for turisme. De hygger. Vi er simpelthen lige blevet inviteret ind til en lokal, som bor lige hen i det hus der. Og overvejer lige en udsigt, han har. Nu går vi så lige rundt i hans have og smager på nogle forskellige ting. Det her, det bruger man, hvad var det her? En eller anden mærkelig frugt, men det smager sindssygt. Og så har han lige trigget os lige før til at smage på en af hans chilier, som var ret stærke. You are YouTuber? Yeah, we make YouTube. Thank you. Så har vi lige fået friske vindruer her. De smager sindssygt. Very good, very good. They're good. Der går nok sten i dem, men de smager hjernedødt godt. Blomma. Blomma? Jeg ved ikke lige, hvor ren hans hænder var, men altså... Nu prøver jeg. Det smager fint. Alting er bare meget sødere hernede. Kan man? Nå. Efter de her 2 ture, vi har været på indtil videre, så har vi lige holdt et pitstop herinde, hvor vi skal have noget at spise. Og noget fucking lækkert, der er ved Tyrkiet. Det er simpelthen plastiksugerør. Det er savnet så voldsomt meget i Danmark. Vi får lige noget at spise, og så kører vi videre bagefter. Han slikker mig i øret lige nu. Han er ret sød, ham her. Goddag. Vi har fundet os en ny ven hernede, og det er sygt, når han som om den giver mig side-eye. Det styrer mig bare. Jeg tager ikke kig på den. Kæmpe fun fact. Det I ser herude, det er en kæmpe sø. Og under den her sø, der ligger en forladt by. Det vil sige, de skulle faktisk have åbnet op for vandet igennem af hele den her kanal. Og så har de betalt sindssygt mange penge for, at de folk, der var dernede, de flyttede, så de kunne åbne sluserne, som man siger. Jeg tænker, hvis man dykker dernede, så kan man se en by. Det har vi så ikke lige mulighed for, men det kunne være ret fedt. Og det vand, der er hernede, det er sådan noget 1-2 grader. Det er iskoldt, og det kommer op fra bjergene af.
Tusind tak, fordi I har set med på den her video. Det har været en sindssyg dag, hvor vi har været ude og møde lokale, ude i de der kløfter og alt sådan noget. Og hvis I også synes, det har været fedt, så må I meget gerne like og subscribe videoen. Bror man, så ses vi jo bare i den næste video, gør vi ikke det? Vi ses i den næste video. Hej baba! Hej baba!